tusind år. Vi kan se hele verden herfra, hvor vi står. Helt fra Kronborg til Jelling og Hammershus, kan vi mærke historiens vingesus. Danmark gennem tusind år, du har charme og udsyn og bølgende hår. Hvis vi favner den verden, vi ikke forstår, så kan verden af i morgen blive bedre, end verden af i går. Hej, og velkommen til Sigurd fortæller Danmarks historie. Vi sender jo direkte herinde fra Nationalmuseet, hvor jeg fortæller hele Danmarks historie, og i dag er vi kommet til en mega spændende tidsalder, nemlig bronzealderen. Efter istiden og stenalderen, ja, der kom bronzealderen. Og hvorfor hed den bronzealderen? Jo, det hed den, fordi man havde bronze. Og hvad er bronze for noget? Jo, det er et materiale, som man fik fra udlandet. Prøv lige at se her. Bronze, det lavede man af kover og tin. 9 dele kover og 1 dele tin. Og det blandede man. Og grunden til, at man var så glad for bronze, det var fordi, at det var godt, når man skulle lave sådan nogle flotte mønstre som dem her. Og så var det også rigtig, rigtig stærkt. Og derfor kunne man lave gode redskaber af bronze. For eksempel, hvis du prøver at se den her bronzeøkse, ja, så er den jo meget, meget flot og stærk, var den også. Men som jeg fortalte dig, så var der altså ikke bronze her i Danmark. Nej, man skulle skaffe det fra udlandet, og det gjorde man ved at handle. Man tog afsted og handlede, og hvad havde man at handle med? Der var jo ikke nogen penge, så man brugte rav. Man solgte simpelthen rav, for det var der nemlig masser af. Og et sted, vi i hvert fald ved, der har været mennesker i bronzealderen, det var i Egtved. Herover på Danmarkskortet kan du se, hvor Egtved det ligger lige her ved Vejle. Og ja, i Egtved, der var der en landsby. Bortset fra, det hed ikke en landsby, det hed en boplads. Og på bopladsen, der var der en borgmester. Bortset fra, han hed ikke en borgmester, han hed en høvding. Og høvdingen, han havde fået den der knaldgode idé, at alle fra hele bopladsen, de skulle samle skind og huder og rav, og så skulle de sejle afsted og handle og få noget bronze med hjem. Det her flotte bæltespænde, det kommer fra Egtvedpigen. Og hvem var Egtvedpigen? Ja, vi har sendt vores reporter til Egtved for at finde ud af det. Ja, det var her i Egtved, man fandt den berømte Egtvedpige. Og i mange år troede man, hun var dansk, men så fandt man ud af, at hun faktisk var fra udlandet, fra Schwarzwald i Sydtyskland, tror man. Og vi har fået fingre i en sjælden film med selveste Egtvedpigen. Folkens, lad os læse varerne ombord på skibet. Hvor skal I hen, far? Min pige, jeg ved det ikke. Jamen, hvor hen, far? Jamen, jeg ved det ikke, min pige. Hvornår kommer I hjem? Min pige, jeg ved det ikke. Jamen, hvornår? Jamen, jeg ved det ikke, for tidsregningen er jo ikke opfundet endnu. Nå, nej. Det var lidt svært at sige, hvor man ville sejle hen. For der fandtes jo ingen kort, og ingen vidste, hvor andre lande lå eller hvad de hed. Og forresten, så hed de fleste af dem ikke noget endnu. Men bopladsens opfinder havde ikke givet op. Han ville stadig gerne opfinde hjulet. Skulle det måske være trekantet? Det duer jo ikke med det trekantede hjul. Det duer jo ikke. Hej, det er lortet. Og mens bopladsens opfinder var i gang med at opfinde hjulet, drog høvdingen og hans mænd sydpå i båden for at handle. Farvel! God rejse, lille far. Pas på dig selv. Farvel, min pige. Farvel, min pige. Husk at komme hjem. Ja, kom, og jeg håber, jeg skal gøre mit bedste. Jeg skal gøre mit bedste. Farvel. Moin. Adieu. Ciao, ciao. Farvel. Farvel, farvel. Du skal op på dig selv. Ja.
Hjemme i Egtved ventede og ventede høvdingens datter. Ville hendes far mon komme hjem? Imens var opfinderen stadig i gang med at opfinde hjulet. Far! Far! Hvornår kommer du hjem? Du lover at komme hjem! Prøv at forestille dig, at ens far var rejst væk, og man havde ingen anelse om, hvornår han kom hjem. Eller om han overhovedet kom hjem. Husk på, man kunne hverken ringe eller sende sms. Man kunne kun håbe eller måske bede til guderne. Men hvad med bopladsens opfinder? Havde han mon held med et firkantet hjul? Nu firkantet! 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 Men pludselig en dag vendte høvdingen og hans mænd tilbage. De havde været sydpå, og der havde de byttet skind og huder og rav til noget helt nyt. Bronze. Der kommer han! Der kommer han! Far kommer! Far kommer! Far kommer! Far kommer! Mine kære! Se, hvordan det er gået på vores sejlads! Jeg har byttet mig til dette her. Det er bronze! Sydpå havde høvdingen byttet skind og huder og rav til bronze, og nu havde opfinderen fået en ny idé. Skulle hjulet mon være rundt? Ja, det skulle det vist. Nu havde han opfundet hjulet, og på den måde kom også han med i Danmarks historie. Ja, sådan gik det til, at hjulet blev opfundet. Zit, dut. Og al den nye fine bronze, ja, den kunne man bruge til at lave smykker og hjelme og våben og alt muligt andet. Nå, årene gik, og efter lang tid besluttede høvdingen sig for at sejle sydpå igen. Da han kom hjem denne gang, der lagde han til ved en havn nær Egtved, og han havde en smuk, ung pige med fra Schwarzwald i Sydtyskland. Min høvding, han sagde til alle vore mænd, fyld bådene op med mine gaver, for nu skal vi sejle til fjerne egne hen og se, hvad de fremmede Det, jeg ved det ikke, jeg har ikke set det før. Fra udlandet, måske. Min høvding drog bort til et fjernt og fremmed sted. Han trodsede havets mange farer. I skibene havde han skin og værktøj med, og rav og en masse andre varer. Der er lang, lang vej hjem til Egtved. Der er lang, lang vej hjem til Egtved. Velkommen. Kom endelig. Tak guderne for denne gæst. Ja. Tak guderne for denne guderne. Gæst. Tak guderne. Velkommen. Høvding han sendte mod solens gud en bøn, og sejlede ned mod Rhinens vande. Der så han en høvdinge datter, ung og skøn, og handlede med folk fra fjerne lande. Der er lang, lang vej hjem til Egtved. Der er lang, lang bronzealderfolket blev de første handelsfolk her i Danmark, og de sejlede sydpå igen og igen i deres lange, lette både. Den unge pige sydfra kom med til Egtved igen, men denne gang på sin sidste tur mod Egtved var hun blevet så syg,
på sørejsen, at hun var ved at dø. Der er lang, lang vej hjem til Egtved. Der er lang, lang vej hjem til Egtved. Ja, det er noget skidt! Det skal ikke op! Det skal ikke op! Min høvding, han sejlede mod Egtved i sin båd med bronze og med den unge pige. Men pigen blev dødssyg, og der var sult og kål på turen mod Egtved, pigens rige. Der er lang, lang vej hjem til Egtved. Der er lang, lang vej hjem til Egtved. Læg hende her på skinnet. Læg hende her på skinnet. Min høvding kom hjem, bragte guld og bronze med, og gav Egtved pigen smukke klæder. På sin sidste tur fik hun smukke smykker med, en afsked med værdighed og hæder. Der er lang, lang vej hjem til Egtved. Der er lang, lang vej hjem til Egtved. Kan hjælpe os? Jeg tror ikke, hun klarer den. Jo, hun skal klare. Nej. Sådan gik det altså til, at pigen fra Schwarzwald blev syg og døde, og hun fik den flotteste, flotteste begravelse i Egtved. I dag ved vi fra de smukke skatte, man gav Egtved pigen med i graven, at hun betød meget, og hun var en af de første, som knyttede bånd mellem nord og syd, og som gjorde, at mennesker i nord og i syd blev venner med hinanden og lærte at handle med hinanden. Tak til dig, reporter, og for den fine historie om Egtvedpigen. Det var faktisk langt at rejse fra Egtved og ned til Schwarzwald eller den anden vej. Prøv selv at se her. Men imens de rejste frem og tilbage i små både mellem Schwarzwald og Egtved, så var der nede i Egypten en konge, eller måske nærmere en farao, og han hed Tutankhamon. Han blev konge, da han var 9 år, og da han var 12 år, blev han gift med sin halvsøster. Han var så fin, at han havde guldsandaler på, og de var så fine, at de ikke måtte røre jorden, så derfor så måtte han bæres rundt. En meget fin konge, kan du nok forstå. Men uanset hvor fin han var, så havde han aldrig set rav før, så derfor blev han helt vild i varmen, da der kom nogen, der solgte rav helt op fra Danmark og helt ned til Egypten. Hvad kunne han så betale med ham her? Jo, han kunne betale med glasperler, og det havde man til gengæld aldrig nogensinde før set i Danmark. Så de kom hele vejen ned fra Egypten, op gennem Europa og op til Danmark, og vi ved det, for der er fundet nogen både i Nørresnede og i Ramsø. På den måde så blev der altså knyttet forbindelser rundt i hele Europa allerede i bronzealderen. Og Egtvedpigen, ja, hun var en af dem, der var grund til, at man fik knyttet alle de der forbindelser. Og derfor, da hun døde, så gav man hende en flot, flot begravelse. Prøv selv at se. Sådan her ser hendes gravhøj ud. Og sådan her ser hendes dragt ud. Vi ved det, for man har fundet hendes grav. Og man kan da se Egtvedpigen og hendes helt originale dragt herinde på Nationalmuseet. Og så kan det selvfølgelig godt være, at du tænker, jeg synes, da jeg så Egtvedpigens dragt, at det der bæltespænde, hun havde, det lignede grangivligt det her bæltespænde. Og hvis du har tænkt det, så har du fuldstændig ret. Det her er nemlig en kopi af Egtvedpigens bæltespænde. Og det, jeg har herover, det er en nøjagtig kopi af Egtvedpigens dragt. Og bæltespændet, ja, det skulle sidde lige her midt på dragten, sådan her. Og hvis du kigger godt på det, så kan du jo se, at det er rundt, og det skinner lidt, ligesom solen. Og det er ikke tilfældigt, for det skulle nemlig ligne solen, for det var en slags guddom i bronzealderen. Sådan begyndte de altså at flytte sig over store afstande og handle med hinanden. Så selvom der er langt fra Egtved til Egypten, så hang de alligevel sammen. I Egtved sad pigen, og i Egypten sad Tutankhamon, men det var den samme sol, de kiggede på. Sådan har fortiden
sat sin fodaftryk til os. Ligesom de her fine fødder, som er hugget ud i en sten i bronzealderen, som en hilsen til os. En hilsen fra bronzealderen. Ved du egentlig godt, hvor langt der er fra Danmark og ned til Schwarzwald? Der er rigtig, rigtig langt. Hvor langt har du egentlig rejst? Og kunne du forestille dig at rejse sådan en lang tur, hvis der hverken var bil eller tog eller fly? Danmark gennem tusind år. Vi kan se hele verden herfra, hvor vi står. Helt fra Kronborg til Gelling og Hammershus. Kan vi mærke historiens vingesus. Danmark gennem tusind år. Du har charme og udsyn og bøger.